Efter vores frokost vil Helge gerne have et kørebillede, hvor Anne-Grete skal køre igennem en stor vandpyt. Men alt gik ikke helt efter planen. Helge har gemt sig inde i busken, lige ved siden af vandet. Man kan lige ane ham. Det er noget med, at rødvin og portvin skal op og koge to gange. Hvorfor skal det det? To gange? Har jeg skrevet det i opskrift? Der har du. Nej, det er sandsynligvis, det ved jeg faktisk ikke. Vi har noget kogende vand her, ja. Som, altså, og det skal så ikke boble, det skal bare lige simre. Og så skal man røre rundt i det. Du putter ikke eddike i? Jo, jeg har en lille smule, jeg tror det er sådan cirka en liter, halvanden liter vand, og så tre spiskefulde. Så står jeg lige og hælder ægget ned på kuppen. Man skal lige sørge for at hælde noget af ægget på siden. Det er meget, meget vigtigt. Altså først så fyrer man lige viden ned i sådan en gryden, ikke? Lad os snakke om noget andet. Fantastisk med de der små rejer, så er det jo, at der kan man virkelig træne finmotorikken. Det er rigtigt, men med plastikhandsker på, det gør det endnu sværere. Det gør det, ja. Når vi er tilbage, så skal det fandme... Nej, undskyld. Faktisk også handle om... Og selvom at det er smukt vejr, blå himmel, solen skinner, så synes jeg alligevel, jeg står her for stive brystvorter. Det er en lille smule koldt i det. Og publikum tager godt imod Ravnvalds rullende sangshow. Alle tiders musik, man kan forstå. Kære lille mormor, den synger jeg altid. Det var en god musik, jeg kunne lide ham. Selvom han er lidt filmet i en duvind. Så hvis jeg blev valgt fredag, så synes jeg nok, at han ikke lærer mig rigtig at kende, fordi jeg er virkelig den der ringepige, som bare siger, åh kæft, man det klør i røven, og jeg skal fandme barbere mig og sådan noget. Der er vi jo altså i fuld gang med at skyde påsken. I gang, Shane. Ikke? Du siger det lige, inden du siger det. Sten, saks, papir. Amen. Du har taget tre kagebrev med. Okay, var det mig, der ikke fandt ja, den joke? Ja, du skulle jo sige... Ja, det er lige meget. Det er lige meget sent. Du har taget tre... Klokken er blevet 9, sådan en tirsdag morgen, tror jeg. Er det det? Det ved jeg faktisk ikke engang. Jeg er nyheder onsdag. Jeg er nyheder fra TV2 News. Undskyld, velkommen til. Høj, prøv med Melodi Grand Prix. Og så fint for jer alle sammen. Alle sammen. Tak for i aften. Børnene må motiveres på andre måder end førhen. Man kunne jo kæmpe for at komme op og tjene flødeboller. 5 fyldte pastarør, så kommer isbilen. Hvis man kommer længere op, så er der en kollega, som gerne vil fortælle om bier. Det vigtige er, når du skal lave tiger nu, at du tænker, jeg er en tiger. Ja. Du skal tænke, jeg er en tiger. Det er ikke bare noget, nu leger jeg tiger. Nej, du leger det ikke, du er det. Okay. Du skal op på tåspidserne. Så skal du lave tigerkløerne, og så siger du... Jeg har lige drukket... Og trænet, altså, der ligger meget bag ved det her. Altså, ja, det gør. Sindssygt mange trænet, altså, der ligger meget bag ved det her. Altså. Ja, det. Og så lad os se, om Jette hun er hjemme. Det er hun, det har vi planlagt. Der er Jette! Her er Jette! Hej Jette! Hej Jette, det er Natasha, der taler til dig her. Jeg synes også, det er virkelig pænt af dig, at du åbner dørene for natholdet. Jeg tænkte bare på, ikke for at være sådan anmassende, men må man komme længere ind i din lejlighed end i gangen, eller hvordan? Fordi jeg bliver nysgerrig over, hvor du må sidde og se natholdet. Må man se det? Ja. Er det sofa? Er det sofaen herinde, eller hvor? Næ. Nå, men det er det, Jette. Prøv at det der sker, det er jo... Nej, ja, det er en lille sofa... Det er mit værelse. Det er dit værelse. Oh, og hvem er det der? Nej, hvad fanden er det? Nej. Hvem er det der står der? Hvem er det der står der? Det var din mand. Det var din mand, Jette. Prøv at, det er derfor du er journalisten og jeg er bare underholdningsverden, fordi Jette, jeg er væk med ham. Kan du komme væk? Hvad hedder din mand? Ja, det er godt han lige slukker. Det er godt han lige slukker. De har været der hele vejen. Og præcis. God fest, Radim. Elimo, what up? Første trofæ til Frederikshavn i 18 år. Det er jo helt vildt, det her. Jamen, det rammer ikke kun os og træner og sponsorer. Jamen, det rammer over hele byen, altså. Det er fantastisk. Og vi er lige ankommet til Frederikshavn. Masser af fans udenfor med frontaler og jubel og sang. Prøv lige
prøv lige at fortælle den følelse, du har lige nu. Jamen, det er fantastisk. Det er den fedeste følelse, jeg har haft længe. Altså, det er fantastisk. Kæmpe stor tillykke! Ja. Nu hører vi en familieterapeut sige her, at det også er vigtigt ligesom at huske hjemmesiden, altså hvor man er derhjemme og lige står bare sådan her, og så videre. Hvor er der lige en, der væltede der? Det bliver vi lige. Og inden vi kom her på plateauet, der gik jeg rundt nede mellem folk, og der bliver arbejdet nærmest, så siden står ud af panden. Kan I snakke om alt sammen, stort set? Ja. Ja. Om alt sammen. Perfekt. Og med ganske kort tid, så skal... Man skal altid være glad for sit arbejde. Man skal altid være glad for at stå op og tage på arbejde om morgenen. Sådan det bare. Dem der, når du er til fasten af dem, så sidder du ved siden af hjernen, når en kælling her, og så sidder hun og siger, åh, for helvede, spær på arbejde i morgen. Så det skal du sætte den resten af. Og gider du at tage dag, så bliv hjemme for helvede. Ja. Det er du til glad for hverken, der selv har din arbejdsgiver. Hvis det er sådan, du kommer ugidelig og det ved. Hold nu kæft. Rank ryggen. Ja. Og gå rask til. Ja, præcis. Så kommer vi også til at nyde godt af i løbet af mandagsdøgnet. Og jeg ser på en hel del solskin på de kanter og en temperatur, som altså er faldende. I løbet af aftentimerne egentlig det her pres kommer videre ud fra Nordsøen, og efterhånden så, ja, hvis du kan høre nogen, der står og buller, så er det en flok idioter lige udenfor studiet her, det undskylder jeg, men lad os fortsætte. Så hvis Thomas havde gjort noget forkert? Så fik han sådan en der, i, ja, så fik han sådan en over næsen. Så du prøve at fortsætte en? Helst ikke, men